Julian Jakobsen, første lokalopgør og et vaskeægte topopgør i tredje runde. I vinder 4-2. Du må være godt tilfreds med den her kamp. Jo, de her kampe, de er jo altid sjove at spille, og ja, vi har fået en god start på sæsonen, og i dag var vel den sådan, ikke noget mod alle de andre hold, men det var på papiret den hårdeste testside til, og det synes jeg, vi klarer rigtig flot. Jeg synes jo hele vejen igennem, at I arbejder hårdt. Det virker, som om I sidder tungt på første periode, og så måske kommer lidt igen i midten af anden periode. Der kommer Frederikshavn godt ud til anden periode, og så tredje periode, den er forholdsvis tæt. Selvfølgelig også med resultater op på tavlen. Nu behøver jeg ikke sige noget, men nu har jeg sagt det. Nej, jeg synes egentlig generelt set over hele kampen, synes jeg faktisk, vi er det bedre hold. Jeg er helt enig i, at de kommer godt ud til anden og får et tidligt mål der. Det er på en lidt uheldig fejl. Det tager vi med. Vi vil spille ishockey, og det koster lidt chancer en gang imellem. Men jeg synes generelt, at vi er rigtig tilfredse at komme herop og spille så god en kamp mod et af de andre udtalte tophold. Det er flot af drengene. Og en 4-2-sejr, det der vil egentlig gøre det sådan, at I tager den her sejr, det er jo dit 3-2-mål. Prøv lige at beskrive det. Jo, men vi kommer egentlig med fin fart op igennem banen og ind i zonen, og vi ved at Frederikshavn, de vil rigtig gerne kollapse eget mål med alle mand, og det gør, at vores bakke, de ofte er fri, og det synes jeg egentlig ikke, vi får udnyttet nok i dag, men vi får alligevel en del skud, og det er lidt sådan et mål, det opstår i dag, at Anders derovre får lov at stå fri og lave et rigtig, rigtig godt skud langs isen, som bliver styret af Mikkel, og så er jeg så heldig, at jeg står lige nede på målstolpen og kan prikke den ind, så det var dejligt. Julian, har I også selv før den her kamp talt om, at det her det var sådan en alvorlig test? Der skulle I også vise, hvor I stod som hold? Ja, nej og ja. Altså, det er en god test. Og to, altså, vi vil altid vinde over Frederikshavn. Vi vil gerne vinde alle kampe, men det her er lidt specielt. Så det har vi da helt sikkert snakket om. Men jeg vil sige, det er ikke så meget, at det er topkamp, eller vi skal vinde. Men vi vil altid gerne vinde de her lokalbrag, og det gjorde vi heldigvis i dag. Selvfølgelig tidligt på sæsonen, men dejligt at have en overhånd mod Frederikshavn. Ja. Så lykke med sig. Tak.